Martin C. eller Rasmus C. Hvad er det? Hen på Hvad er det for Maximo Vangre der? Hvad hedder? Flyt dig lige, Rasmus. Flyt dig, flyt dig. Den er vist haft. Ej, prøv at se, den har et sår på den ene side hånden, ikke? Jo, den har. Ui, er du gal, den er store, mand. Skal jeg have den fangsnat? Det ved jeg sgu ikke. Vi skal lige have flyttet hans Hold kæft, mand. Pas på, flyt jer. Ja, flyt jer. Ja, det var altså dig, jeg mente, dit torsk. Det er ligesom en tarte. Hvordan skal vi nu se, hvordan bukseret herop? Så prøv at se kamera. Den er godt nok stor. Hvad kan vi sætte i forhold til? Jeg ser det ikke ud, som om den har sådan en sår på siden? Jo. Det har den også, mor. Åh, mand. Det er sgu en blot fisk, var. Ja. Har du taget nogle billeder af den? Nej, jeg har kun optaget en film. Hey. Hvordan får den til at stoppe filmen? Du trykker på den samme knap.